Hej, jeg hedder Anders, og jeg arbejder ved Fyns Kranudstyr. Vi har utrolig mange forskellige kunder her ved Fyns Kranudstyr. Byggeri, folk inden for byggeriet, transportsektoren, industrien, marinen, offshore. Uanfægtet, hvilken kunde vi har, så er det, der er helt sikkert, det er, at det er forskelligt, hvad de bruger. Derfor så går vi ofte i god dialog med vores kunder om at få lavet en samhandelsaftale, prisoversigt, kald det, hvad du vil. Men en aftale, der sikrer, at både de priser, man køber til, den måde, man vil levere varen på, og betalingsbetingelser og lignende, at det alt sammen hænger sammen og er noget, der er aftalt. Vi kan lave den i god gammeldags papirform, hvor man får et opslagsværk udleveret, og hvor man kan se sine rabatter, eller man kan se sine nettopriser, hvis der er nogle produkter, man har det på. Og så vil man altid, når man logger ind på fq.dk på vores webshop, der vil man også kunne se de her priser. De vil simpelthen slå igennem den. Og man sikrer sig, at uanset hvem fra ens firma, der henvender sig til os, så er priser og konditioner for at handle sammen, de er aftalt, og de er på plads. Ønsker du at vide mere, så er du meget velkommen til at tage fat i os. Vi har folk, der kører rundt på landevejen og laver de her aftaler. Sætter sig ind i, hvad det er, I har brug for, hvad det er for nogle produkter, I bruger. Og så ring ind til os, 70 15 20 15.